and i hoisinsås med hjemmelavet pandekager. Jeg starter med at putte hvedemel, kogende vand og lidt sesamolie i en foodprocessor, og så er dejen egentlig samlet. Så ruller jeg den ud uden hævetid, helt tyndt, pensler med sesamolie og steger i kun 30 sekunder på en pande. Så har du hjemmelavet kinesiske pandekager. Til det vil jeg gerne have både forårsløg og agurk. Jeg laver en marinade af hoisin, ingefær, soja, ridsedike og en masse appelsinsaft. Til den har den helt perfekte konsistens. Jeg har stegt noget andebryst, og så er det bare om at samle en lækker kinesisk inspireret pandekage med en dejlig marinade. Perfekt, hvis jeg selv skal sige det.